要不然要试一试跟他。这个也是丹麦童话，是一个丹麦的著名的一个画家做的。没有。插画，所有的插画都是作家做的。所以没有人 Q 的我这个。Now it's an opportunity for to have something to eat or something to drink, and the press have some questions. 为什么看不到12人？但他直播是这样的。是不是顺畅？访问就直接播看。视频发出来没有，刚刚卡住了。现在呢？现在我们就送。他这网也。要不行，他就用4G，现在显示他也是4G，我就定着。我吃过，就只有我那个好用吗？你们现在直播能不能自己？你这网不行，但我们在国内。刚才好用吗？我觉得我这个。啊，有了。然后，但问题是你还只有这样的。国内这个要怎么用？我这个好用。摄像机录。Hello, Megan. Nice to meet you. Maybe is it okay if we put a microphone on you? 这是哪家电视台？丹麦当地的。这个 like to do Jeg tænker, hvis det er 2 spørgsmål. Hvad betyder det at være udnævnt til turistnavn? Ja, og hvordan har du tænkt dig at promovere det i Kina? Efter det spørgsmål vil jeg gerne have en oversætter. Ja, tak. og han taler færdigt. Ja, selvfølgelig. Eller skal vi bare overføre? Når han taler færdig, så må du gerne oversætte svaret, så jeg har det helt uden... Okay? Er det her, eller hvad? Ja, ja. Den, please come a little closer. Please come a little closer. Må jeg godt tage med ham? Ja, ja, ja. 第一个问题就是说，你是怎样的感受？是拿你的提名为这个代言人，你的这种感受是什么？第二个问题就是说，你打算怎样去做这个市场推广？要怎么说这块？
我这样先给说一下，这样是吧？这显得特别。他们麻烦 Q 给我一说一下，他其中不看翻译。Okay, should we try? Vi prøver. Jackson, hvad betyder det for dig at være udnævnt til ambassadør? 你被授予我们的这个形象代言人、旅游形象代言人，你是怎样的感受？有什么样的意思？因为我也非常喜欢丹麦，丹麦这边风景，然后从小也看很多文化。Han er meget glad, han er meget exciting. Da han var lille, han også elsker at læse hos Andersens eventyr. Så han elsker den der beautiful country. Hvordan har du tænkt dig at promovere H.C. Andersen i Kina? 你准备做这个推广在中国市场？我会先进去公园，然后拍的视频，然后会给中国的粉丝还有一些大众去看，然后去推广丹麦这些媒体。For det første, han vil gerne rejse rundt i Danmark. Han skal selv opleve noget her i Danmark. Og det andet så han vil gerne tage nogle, sætte nogle blog og skrive nogle artikler, tage nogle video, og så han har så stor follow, så det er mange alle sammen begynder at dele hans oplevelser i kinesiske marked. Thank you very much. Thank you. Excuse me. I'm sorry. Kan vi gøre det en gang til, fordi jeg kunne godt tænke mig, at Jackson kigger på mig, når han svarer, i stedet for at kigge på mig. Gør det, please. En gang til. 做一遍，因为他说你刚才是看着我说的，他让你想看到他说的。 Så prøver lige igen. Skal vi ikke lade ham lave en præsentation? Hvem er han? Jo, men det ved jeg godt, fordi det har jeg researchet. Jeg vil bare gerne have de 2 spørgsmål. Ham i det research. Okay. Jackson, hvad betyder det for dig at være udnævnt som ambassadør? 被授予这个不看我，也看到授予这个文化旅游代言人，对你的含义是什么？意义在哪里？因为授予这个代言人就非常高兴，很激动，亲自来到丹麦这个地方，然后从小就喜欢安顺文化，然后还有这个风景啊，这个非常高兴。 Han er meget, meget glad for det. Han elsker det danske land. Han er very excited. Da han var meget lille, han faktisk læser utrolig meget danske H.C. Andersens eventyr. Så han vil gerne virkelig glad, sådan at han blev nævnt som talsmand. Hvordan vil du promovere H.C. Andersen hjemme i Kina? 你打算怎样去推广中国市场推广咱们中国？ 会先下亲自去看，然后把这些遇到的景色，然后一些然后拍下来，然后视频，然后给中国粉丝们，大众去看这些宝宝，他们能感受到丹麦这个漂亮的景色。 For det første, han vil gerne rejse rundt selv, så opleve i Danmark, og så tager nogle videoer, tager nogle billeder, og så sætter alle videoer og billeder om hans blog og hans program, så det breder sig. Han har en rigtig stor follow, så alle hans fans kan også dele alle de smukke billeder og videoer, hvad han har oplevet. Ligesom han vil gerne dele alle hans oplevelser her i Danmark med hans fans og alle andre kinesere. Mange tak. 倩倩，跟大家打个招呼吧。你看哦，你要切换镜头吗？来，切换镜头。Hello。 Please, can I get you
Altså, jeg vil altså, 2:40 eller noget? Ja, 2 minutter. Two questions for a from newspaper. Danish radio. Really quick afterwards. Yeah. I have some questions, of course, and also in 2 minutes. Yeah, don't know. And I also have a small present, but I will show you when we live. Give away your things, yeah. And of course, I will ask you, like he did, I will ask you, what will you do as an ambassador? And hvor jeg lige fortæller ham, så ligesom han kan forberede lidt, så helt fint, at jeg synes, at min forældre and also maybe, like you said before, in your speech, why you like Denmark? Jeg taler til dansk, så oversætter du. Ja, og jeg tænker... På samme måde som før. Og så... Ja, så jeg spørger, ja, samme måde som før. Jeg spørger, og så stikker jeg bare mikrofonen hen, så du taler direkte ud til lytter. Og så stiller vi. Ja, 20 sekunder.很漂亮脸，扒开了。哎，我们这小鲜肉给带的。哦，对对对，这是你。戴眼镜的女生吗？戴眼镜的。哦，你可以让他去戴。Det er, jeg får lov at komme allerforrest i køen. Fordi jeg står jo, altså nu har jeg fået lov at møde for en helt kort bemærkning. Altså Jackson, stjernen selv, og man kan sige, der er sådan en stemning, der også kommer i den kinesiske skoleklasse. Og de har altså haft gang i kameraerne og selfie-apparaterne lige siden han trådte ind ad døren. Så man kan godt have sådan en spænd og en stemning. Først og fremmest Jackson lige Jackson, du er ambassadør for det dansk-kinesiske samarbejde. Hvad vil du gerne gøre som ambassadør? Først han vil gerne opleve her, rejser rundt her i Danmark, så tager nogle billeder, tager nogle videoer, og så kommer hjem og begynder at dele alle videoer og kamerabilleder til alle hans fans. Og så han har en rigtig stor fans, så han samtidig også skrevet nogle artikler i en blog, så det deler ud, så næsten dækker det hele kinesiske marked. Og jeg skal selvfølgelig lige huske at nævne, at grunden til, at jeg overhovedet kan forstå, hvad der bliver sagt lige nu, det er, fordi jeg får god hjælp af dig, Sune Mørk. Du er 12 her i dag. Jackson, du er kommet her til Danmark og fortalt lidt om Danmark. Hvad synes du er gode ting ved Danmark? Ved du noget om Danmark?因为从小就听，就是会看那个安徒生童话，而且我觉得就是
就是全球基本每个小朋友从小都会看的一个视频，然后就很喜欢这个安徒生童话是丹麦这个地方，然后有时候也会在网上看一些图片，就是丹麦这个地方很漂亮，特别想来看一看。Da han var lille, han læser utrolig meget hos Andersens eventyr. Ligesom hele verden synes, at alle børnene skal læse hos Andersens eventyr. Så samtidig har han også set nogle billeder, og gennem nogle Google og Baidu og kigge nogle billeder. Han synes, det er utrolig flotte billeder. De handler om Danmark landskab og så. Det er derfor, han synes, at sådan et land skal komme med. Han skal rejse til. Ja, og så kunne jeg også forstå, har jeg læst, Jackson Lee, at du er glad for det nordiske køkken, for nordisk mad. Er det rigtigt? Ja, yes. Der bliver sagt ja. Der er slet ikke nogen tvivl. Fordi så har jeg faktisk taget en gave med her. Det er franske kartofler, eller vi skal gå over til French kartofler fra Kips, som er et dansk chipsfirma. Så kartoffelchips, det er en gave til dig fra hele Danmark. Dansk mad, når det er allerbedst. Der bliver der Kims Lupinpar. Det er lige det er min Der bliver sagt tak, Jackson. Lige du har en masse fans, du skal møde. Så jeg vil sige mange tak for det, og god tur til resten af din tid i Danmark. Ja, gerne. Igen, tak, og velbekomme til. You got some Danish fast food. Please enjoy it. Jeg kan sige, at borgmester Peter Rabeck Juhl, han så allerede kigger på studiet. Thank you once again. Thank you very much for being Have a nice day. Bye bye. Ja, okay. Der er lige to spørgsmål. Ja. Spørg ham om, hvor meget han vidste om Odense, før han kom her til byen. 他们想知道，在你来欧洲赛之前，你对欧洲赛了解多少？我知道这个是安徒生的故乡，然后从小读安徒生童话这个故事书。Ja, han ved det. Det er hos Andersens hjemby. Så han ved det utrolig meget hos Andersens fairytale eventyr. Du spørger ham, hvad det betyder for ham personligt at kunne være med til at udbrede den her turisme mellem Danmark og Kina. 对你个人来说，你觉得这样一个活动把你作为代言人，你对他有什么样的影响？从你个人角度，非常不幸被授予这个自己这样子的，然后去让中国的人知道丹麦这个地方，at han er meget personlig, han er meget glad, at han er nomineret som talsmand, turisttalsmand, repræsenterer Danmark. Og han vil gerne dele hans glæder ud til alle hans fans med kinesere. Sende alle hans billeder og dele ud med dem. Thank you very much. So, 好了，然后我们就等13号的直播。好，再见，拜拜。